det var jo uden for havnen for et par år siden. Vi har haft en stor efterspørgsel efter areal fra vores virksomheder og nye virksomheder. Derfor har vi kastet os ud i den her store udvidelse på 190.000 kvadratmeter, som nu står færdig. Det har været Årslev, som har bygget det, hvor Skagen Havn har været bygherre. Og da vi så modtog udvidelsen i marts, der har vi allerede legnet en kibo op som samarbejdspartner på etablering af sikring. Man kan sige, at det der var med kibo, det var, at vi sammen med andre havde et godt forløb op til, at vi valgte kibo som samarbejdspartner, hvor vi fik nogle anbefalinger på vores projekt. Hvilken sikring skulle vi vælge? Hvilke krav havde vi til sikringen? Og ikke mindst, hvilke myndighedskrav ligger der til den sikring, vi skal have? Det er sådan, at når vi er på en havn, så er der ret skrappe krav til at sikre skibene. Det, man kalder ISPS-sikring. Og det skal vi leve op til på det her nye område. Jeg vil bestemt anbefale Kibo som samarbejdspartner på lignende projekter. Det har været den her rådgivning forud for projektet, som har været rigtig god. Som egentlig har gjort, at vi har følt os trygge, før vi går i gang. Og før vi egentlig har tildelt kontrakten til Kibo. Derfor så vil jeg klart anbefale det til andre. Det, der også har været en fordel for os i det her projekt, det har været, at Kibo har stået for både ADK og TVO. Samtidig med har de også stået for Port & Hegn entreprisen. De to ting er tæt forbundet, og derfor når der har skulle trækkes kabler og rør og så videre og planlægges forskellige elementer, så har det været en fordel, at Kibo har stået for det hele.